Det jeg allerbedst kan lide i Aarhus, det er den sociale atmosfære i byen. Specielt for studerende. Sådan at man kan for eksempel gå ned i byen, og så der ser du bare studerende over det hele. Og sådan, det er bare sådan et sted, man føler sig hjemme. Jamen altså, det er den der hjemlige følelse, man har. Og sådan, at man kan sådan snakke med alle mennesker. Sådan, fordi de er jævnaldrende, de studerer ligesom mig selv.